Velkommen til Alt hvad værre, alt bliver bedre, afsnit 6. Det skal handle om vand. Der har været mange skrækscenarier, der bliver talt meget om vandmangel alle mulige steder. Der tales om at slæbe isbjerge op og ned af verdenshavene og alle de der andre ting. Fint nok. Lad mig fortælle tre ting. Nummer 1. For meget få år siden, mindre end 10 år siden, tror jeg, havde israelerne et kæmpe problem. De havde så lidt vand, at de ikke havde lov til at tage bad. Man havde historisk lave vandstande i Genesaret Sø og andre steder. Man var virkelig på hælene. Så løste man skaleringsproblemet med afsandingsanlæg, de såkaldte omvendt osmoseanlæg. Og i dag genererer de israelske anlæg, jeg tror, der er tre store af dem, 1000 liter vand for 57 cent. Det er jo en meget lav pris for at få rent drikkevand ud af havvand. Og det første af de anlæg er sat op i det sydlige Californien og virker fint. Hvad gør vi så ved alt det salt? Det finder man ud af. Det er jo ikke sådan, at vand forsvinder. Det indgår jo i kredsløb, og det salt, der kommer ud i havet, det går nok også selvom det er meget salt fra afsaltningsanlæg. Der bliver nogle problemer måske med selve saltet og ophobninger af mineraler. Det må man finde ud af. Men alt i alt skal man huske på, og det er nummer to ting, jeg vil fortælle. 80% af verdens befolkning lever tæt på havet. Så de steder, hvor de mangler vand, for eksempel er det jo nu noget af et issue nede i Cape Town, de vil få lavet afsaltningsanlæg, og så kører det igen. Så er der jo de steder, hvor, lad os sige, et eller andet sted inde i Afrika, hvor de ikke har andet end beskidt vand og affaldsvand og toiletvand og alt muligt. Og en af de folk, jeg gerne vil nævne, Dean Kamen, K-A-M-E-N, Dean Kamen, han har opfundet en maskine, som hedder The Slingshot. Og det er fordi, han tænkte, at rent vand bliver det kæmpe store Goliath-problem for menneskeheden. Og da det kræver en slynge, en slingshot, at få Goliath ned med nakken, at få løst det problem. Så han har lavet en maskine, The Slingshot, som varmer vand op og kondenserer det, og på den måde producerer under tryk og lignende, og producerer rent vand ud af hvad som helst. Ud af toiletvand, ud af flodvand, ud af brakvand, ud af hvad som helst. Energiforbruget er noget, der svarer, som han selv siger, til en halv hårtørrer. Og der begynder at komme afledte maskiner nu, der bare bruger solenergi til at drive den her proces. Og han genbruger varmen. Det er også noget af det, der er rigtig smart ved hans opfindelse. Han har også opfundet masser af andre ting, Dean Kamen. Han har faktisk oprindeligt opfundet Segwayen. Han har opfundet hjemmedialyse. Han har opfundet hundredvis af ting. Han er et ret fantastisk menneske. Men den her slingshot, den producerer 1000 liter vand i døgnet. Rent drikkevand i døgnet. Og der er mange af dem ude allerede. Og måden han får dem fordelt på, det er ret smart. Han tog et møde med præsidenten for Coca-Cola og sagde til ham, I har jo erfaring med at flytte køleskabslignende ting ud i fjerne egne af verden, altså Coca-Cola-maskiner lignende. Kunne I ikke tage og flytte de her maskiner ud, så vi kan hjælpe nogen med at få rent vand? Og det er så blevet til The Coca-Cola Eco, et eller andet center, hvor det er en slags halv container, hvor der i den ene ende står sådan en slingshot, der producerer vand, og resten af containeren kan bruges som butik til en lokal kvinde, der starter et eller andet op, eller hvad det nu kan være. Der laves masser af den slags maskiner nu. Nu ved man, hvordan de skal køre, og de bliver fordelt ud rundt omkring. Samtidig sker der jo store fremskridt, hvad angår hygiejne. En masse millioner af toiletter bliver opsat i Indien i øjeblikket, således at man begynder at få mere styr på hygiejne også, og dermed også måske forurene vandet mindre. Alt i alt, så skal vi nok få løst det problem med vand, selvom det indimellem ser skræmmende ud. Det der er udfordringen, er selvfølgelig at have vand nok de rigtige steder. Det er jo ikke sådan, at vi mangler vand. For eksempel mangler vi overhovedet ikke vand.
i Danmark, for at sige det mildt. Vel, vi får masser af nedbør og er nødt til at, at klimasikre, som de siger, det vil sige få større afløbsrør og alt muligt andet. Andre steder mangler de vand, så må vi se at skaffe det, og det er man i fuld gang med. Det var lidt om rent vand. Tak.